Hej folkens. Det har været en lang tur igennem Danmark. Som man kan se, har jeg 2 klap for øjet af pirat. Undskyld belysning, men vi er på et skib, og det bliver lidt. Som kan jeg høre, det er lidt larm i baggrunden. Det er fordi, der er nogen, der sidder og ser. Men det kan også være, at I ikke kan høre det. Denne gang er det her gravsten historien. Til sidst i videoen rapper jeg mig selv. Du hører rap. Hør. Hvad laver du inde i mit studie? Hvorfor fanden er du flad? Helt fladpande. Jeg går ud af studiet. Ja. Hvorfor skulle vi her? Fordi det her, det er studie 1. Du plejer fucking at være i studie 5. Hold nu bare kæft. Det skal du overhovedet ikke rappe. Og jo, jeg skal. Okay. Så fanden med mig. Jeg er, som I kan se, er dejlig. Og hvis I vil se mere, så tryk like. Fuck. Det her er rap nummer 2. Og yeah. Rap. Rip rap 2015 til 16. Tusind tak fordi I så med alle sammen. Og yeah. Husk at subscribe til kanalen, så et like, som Rap sagde. Og det er så, vil jeg ikke sige andet end at følge mig på Instagram. Jeg hedder HANN850C. Og følg også Thomas. Hvad er nu du hedder på Instagram? Thomas 3080. Okay. 306. Det hedder. Så følg os på Instagram og hej hej!